Her har vi IC3-toget 5284. Med røde døre. 5484 og røde døre. Og 5084 og 5090. Røde døre 5490 og røde døre og 52. Altså røde døre og 5290. Skulle meget gerne passe med 90. Men i hvert fald, mit navn var Dan Hækker og Stokkanal. Husk at smide den video et dobbelt like. Ellers så ses vi bare i næste video herfra Lundeskov Station, året 2000. Året 2020. Husk at smide videoen et dobbelt like. Herfra Lundeskov Station, året 2020.